det klarer det flot, dreng. Det klarer det rigtig godt. Ej, det er en ej-kamera, mand. Det er en fed optagelse. Det bliver en god optagelse. Ved I hvad, I kan bare... vi spiser bare madpakke i huset op. Det er okay. Det er rigtig tur, hvor vi må spise middagsmad i bus. Jeg har en madpakke. Ja, synes du ikke? Gider du tage madpakker i en lødningtask? Det gør jeg. Ej, vi har glemt noget madpakker. Åh oh, nej, hvad gør vi så? Ej, vi er jo på Øland, mand. Prøv at se derude. Der ligger kobær. Ja, det gør det som sådan også. Skal vi ikke smutte derind? Og se, om de har noget brød, vi kan få? Jo, det kunne være en god idé. Så får vi da i hvert fald prøve til middagsmaden. Chauffør, stop. Vi skal vende om, for vi skal hen til kobær. Hvad skal jeg sige? Det ved jeg ikke. Boller for Cuba. Det er vores robotlinje, hvor vi pakker alt vores fastfood til hele Danmark. Her kan vi se, der pakker vi blandt andet burgerboller nu, som ryger ud i supermarkedet allerede i morgen. Vi pakker pølsebrød på den anden linje, som også kommer med ud. Alt det samler vi så, når det er færdigpakket her, ude af vores færdigvarelager. Og når vi så får vores ordre ind i aften, jamen så kommer de enkelte kasser med ud til de enkelte forretninger til i morgen. Det er simpelthen forretning. Det sender jer en ordre, hvad de står og mangler. Hver aften der får vi en ordre ind fra forretningerne, hvad de ønsker os til i morgen. Og så går vi ud i vores lager, og så plukker vi alle de forskellige varer. Det kan rugbrød, det kan være franskbrød, det kan være burgerboller osv. Det bliver så kørt ud herfra, enten ud til et depot, eller ellers kører vi varerne på Kostrup. Hvor de så bliver fordelt derfra til Sjælland og Fyn. Det vil sige, at vi kommer til hele Danmark hver evig eneste der. Hvad med i sommerhalvåret? Altså? I sommerhalvåret, jamen, der har vi selvfølgelig mere travlt, blandt andet her i Vedbrød. Af den grund, at jamen, der griller folk, og de holder til udenfor, jamen, så spiser de mange pølsebrød og så videre. Der er Tivoli, og der er byfester og sådan noget. Så der leverer vi pølsebrød og burgerboller og så videre rundt til hele det danske sommerland. Når I køber en fransk hotdogs på en tankstation, så får I jo et brød med et hul i. Det er sådan et brød, som vi har liggende her. Hvis brødet så ikke har den rigtige kvalitet, så skærer vi enden af, og så borer vi et hul ned i. Og alt det, vi borer i her, det er det, der er inde i. Så er der plads til pølsen. Hvad bruger I restbrød for eksempel? Det bliver genanvendt, enten bliver det genanvendt til grisefod, ellers ryger det på forbrænding. Sådan ser jeg papkasser ud. Inden der kommer brød i. Så tager vi sådan en stak tomme kasser og kører ind, og så stavler vi den på en palle, og så kommer produkterne automatisk i den, som vi så inde ved robotterne. Så får vi en palle, og den bliver så kørt ud til forretningerne i aften. Ja, men de lukker dig. Hvornår kan de være ude på forretningen? Morgen tidlig. Alt det, vi kører nu her i dag, nu har forretningerne jo åbent i dag, så får de ikke mere brød i dag. Alt det, vi producerer i dag og i aften, det får forretningerne så helt frisk i morgen tidlig. Vi har et
Nu kan I lugte, det lugter af rugbrød. Ja, ja. Helt frisk rugbrød. Så der har vi to af de der store rugbrødslinjer, som vi snakkede om tidligere, som hver kan producere 6 tons rugbrød hver dag. Sådan en ovn, den er så stor, til den svarer til et helt parcelhus. Den er 136 kvadratmeter inde i ovnen, man kan bære i brød. Når brødet så kører ind i ovnen, så er de inde i ovnen i 66 minutter. Så kommer de ud, så er de færdig bagt. Det er normalt ikke hjemme på. Nej. Og alt det vi ser oppe deroppe, det er der, hvor brødet det hæver. Så kører det deroppe og hæver i halvanden time. Når det så er hævet, så kommer det ned og får drys på, kører i ovnen. Og når det så kommer ud i ovnen efter 66 minutter, jamen så kører det ind i vores kølebane, for det, så skal vi have brødet kølet ned, inden vi kan pakke det. Der kører det så rundt ind i 3,5 time. Når det så er kørt rundt i 3,5 time, så kommer det ind i vores pakkeri, så bliver det skåret op i de størrelser, vi nu ønsker at pakke. Og så kommer ud på vores robot, og så er det faktisk klar til salg. Arbejde for dem og gå og finde på nye ting. Så der kommer hvert år kommer der 10 eller 20 eller 25 nye produkter. Skal vi ind her. Jamen det er så vores udviklingsafdeling. Det er her nede vi går og finder nye opskrifter og nye rugbrød, nye franskbrød og så videre. Og der har vi blandt andet Christian Breum, som går og prøver bag hernede. Og så starter vi med at køre dig ind i små dej hernede og prøve at bage dem og se, om det er noget, vi kan sælge, om det er noget, vi selv kan lide, inden vi tager dem ud på vores store linje, fordi at det er så store mængder, vi skal køre med derude, hvis vi laver nye ting. Det er så ikke alt, der kan lade sig gøre at lave i virkeligheden, finder vi så ud af senere hen, men man er nødt til at prøve det af for at se, er det noget, vi kan lave, er det noget, vi rent faktisk kan lide. Og når vi så har fundet ud af det, jamen, så finder vi ud af, hvilke ting kan vi så bedst lide. Og de ting, dem finder vi så afleveret ude ved kunderne, og så finder vi ud af, er det noget, de ønsker at sælge. Og hvis det så er det, jamen så skal vi jo køre det på linjerne og finde ud af, kan vi sælge det, og så skal vi finde ud af ny emballage, og hvornår skal vi sælge det fra. Så det er sådan en hel proces, man skal igennem. At fokusere på et nyt nordisk rugbrød med kerner, men da det er et rigtig slow food produkt, altså noget, der skal være forberedt, så har vi selvfølgelig gjort det. Og det kræver først og fremmest den surdej. Det er måske hele hemmeligheden ved at lave et godt rugbrød. Og det vil sige, at det er en fordej, man har lavet dagen i forvejen. Den her, den skal være 12-16 timer gammel. Så reklamerer vi jo med, at der er bløde kerne i, og det bliver de jo ikke bare sig selv. Så i det brød her, der er der nogle forkogte, dampede kerne i. De er appetitlige. Det kan godt være, at de ikke lige umiddelbart ser sådan ud. Så har vi også nogle andre rugkerner, hvor vi sætter i blød, og det sætter vi i blød i lidt hvidt øl. Det her det er ikke helt hvidt øl, det er hvidt øl smalt, men vi kunne godt have lavet hvidt øl, hvis I synes det. Så må I bare komme igen en anden dag. Det er bare at komme vand og sukker i det her, så er det faktisk hvidt øl. Men det var hvidt øl smalt. Og så sætter vi også i blød med lidt salt. Og så sætter vi det i blød med lidt fiber også. De der fiber, det kan være æblefiber, det kan være et restprodukt for rårefremstilling af. Og for at de så bliver bløde, så skal der selvfølgelig noget vand i. Ja, nu bobler det da helt. Det bobler rigtig godt, ja. Det bliver meget værre. Og det her, det skal så stå i minimum 6 timer. For at kernerne, de suger det her vand. Og også for, at den hvidtølsmalt, den rigtig trænger ind i kernerne. Det giver næsten fornemmelse af nyt nordisk, at det er gammelt i stedet for. Det var næsten sådan, vikingerne de gjorde, da de begyndte at bage rugbrød. Når det har stået 6 timer, så ser det sådan ud, så kan man se, at så har det faktisk opsuget alt væske. Og man kan også se, at kernerne de er farvet af den der hvidtølsmalt. Når det så har stået, og alt er klar, surdejen er i orden, kernen er i orden, så kommer der i det her produkt, der kommer der også en lille smule
gær i. Det her det er tørgær, som man kan se. Det er jo ganske let til de 12 rugbrød, der er der cirka et halvt gram gær per rugbrød, altså cirka 6 gram. Så det er ret effektivt. Så har vi også en forblanding, for at der giver softness, der giver blødhed i brød, så det kan holde sig længe frisk. Og så har vi for en sikkerheds skyld, der har vi også lige lidt tørret rugsuger i. Udover det, så er der en lille smule sukker i også. Eller det her sukker, det hedder noget lys malt. Det er ikke for hvidtølsmalt, det er en anden malt. Men dem har vi flere produkter af, det, som man kan se, så er det jo en slags sider, der er her. Men det, som man ser her, så er det faktisk utrolig mange kerner, der er i forhold til det mel, der er i. Så det er jo virkelig et kernebrød. Når det har stået de der timer, så er processen jo klar til blot at køre. Den her ældemaskine, den skal jeg køre i cirka en halv time. Det er faktisk rigtig længe, at rugbrød det kører, og det kører meget længere som hvedebrød. Cirka dobbelt så lang tid, som hvedebrød normalt gør. Men når man tænker på, at der er lavet rugbrød, der er lavet også hvedebrød selvfølgelig længe før, at man fik maskiner til et, hvor man ældte den med hånden, og man ikke kunne gøre så effektivt, og en halv time siger, at man skal stå og jogge i det der. Det har vi en fin styring til, så man kan følge det hele, men det er ikke nødvendigt. Det kunne gøres med en ganske almindelig køkkenmaskine derhjemme. Man har hørt historier i gamle dage om, at man ældte med fødderne. Ej, det må kun være vikingerne, der har gjort det. Nej, når man ser billedet, altså ned langs Nilen, ned i Egypten, hvor man har bagt brød, det er jo skildring af, at 3.000 før vores tidsregning, altså, så det ældste brød, det er over 5.000 år gammel. Men er det kun her i Danmark, vi spiser egentlig rugbrød, altså i forhold til i gamle tid? Nej, det er ikke kun i Danmark, men næsten kun. Vi har lært nogle andre lidt over. I det nordøstlige Europa, vi har lært lidt af de andre skandinaviske lande, hvor man spiser lidt rugbrød. Men ellers er det faktisk begrænset, hvor langt man skal ned i Tyskland, før det ikke er rugbrød mere. Er det noget af det, du har brugt her? Det her det er nogle af de råvarer, vi bruger, at I kan se, at her har vi nogle af de kerner. Sådan ser en sur dej ud, og man kan lukke på den. Og vi går selvfølgelig også og tjekker og måler på den. Er den så sur, som den skal være? Altså, der er nogle bakterier, der laver syre. Man kan også se, at det er hævet en lille smule. Altså, at der også er lidt gærsvampe i. Så derfor var der kun nøjes med så lidt gær. Hvorfor er det gærsvampe i? Ja, det kommer faktisk helt automatisk. Det er da ligesom, at tingene begynder at mugne. Det er faktisk lidt af den samme familie med gær og skimmelsvampe, når noget mugner. Når først vi har vejet det af, så skal det jo hæve igen. Og hvis nu jeg siger, at det skulle køre en halv time, det skal lægge en halv time, og så skal det ind i et raske skab, et hæveskab, vi sætter det ind i. Og der har jeg faktisk lige haft nogle brød her. De er vejet af og kommet her ind og står nu her en time og hæver, så de stort set kommer til at fylde hele formen. Lige inden jeg smider dem ind i ovnen, der drysser jeg selvfølgelig noget af de der kerner og skaldele ovenpå. Når det er stået her inden en time, nu hedder det et raskeskab. Når man hæver brødet, så kalder man, at man rasker. Det er ikke noget med at være rask eller syg, men det bliver lækkert af at stå herinde. Man kan se, at man kan styre temperaturen med de der 36 grader.
og ved en relativ luftfugtighed på 82%. Hvorfor skal det egentlig være 36 grader og ikke mindre? Jamen skal og skal. Det skal heller ikke lige være 36, men det er faktisk der gæren, den laver mest, at den puster brødet op, fordi gæren spiser noget af det sukker og omdanner og laver noget koldioxid og laver noget alkohol også. I har måske kan huske sådan fra skolen, at når man lavede alkohol i fysiktimen eller kemitimen, at så stod det jo bare boblet, og det var faktisk kulsyren, man ikke var interesseret i. Her er det ikke alkohol, vi er interesseret i, det er kuldioxid, der får brødet til at hæve. Alkoholen den fordamper, så vi bliver ikke beruset af at spise brødet. Men når det er stående derinde, cirka en time, hvor det næsten fylder formen, så skal det selvfølgelig bages, så smider vi det ind i en ovn, og der skal det også stå en time. Hvor langt har jeg stået der nu? Det har stået en time på nær 9 minutter. Så det har stået 51 minutter inden nu. Så det er næsten bagt. Man kunne jo være lidt i tvivl om sådan, om det var bagt, og så kunne man da godt tage et brød ud, og så kunne man da godt måle, om den er bagt. I har sikkert set med en and eller en lam eller et eller andet derhjemme. Ja. Ens mor stikker en stegtermometer ind i, og så ved man, hvornår tingene er stegt igennem, eller hvornår de er kogt, at de ikke er rå mere. Men jeg kan da godt fiske et brød ud, og ja, så. Bager, og bager måske ikke rugbrød derhjemme, så det er lidt meget sådan at forlange, at I skulle vide, hvor varmt det er inde i et rugbrød, men hvor varmt tror I det er? Nu kom der jo en hel masse vand i brødet, og vand det kan jo ikke blive mere end 100 grader. Så skal man gøre det under tryk i hvert fald. Men her siger vi, for at rugbrød det er gennembagt, så skal han have en kernetemperatur på en 96 grader. Den her, den har vel kun 86, sådan, hvis vi cutter af der. Ja. Så risikoen er jo, at hvis vi bare tager dem ud, og de kun er 86,8 grader eller 87, at de så bliver klæge, og så vil sige, så kan vi ikke skære dem og få en glat snit ud af dem. Så den her, den skal nok have de der. I kan jo mærke, at den virker sådan lidt blød endnu. Ja. Ja. Det smager meget det. Ja. Kan du godt få den ind igen? Ja, der vil være andre produkter, man bager derhjemme. Det kan man ikke bare sådan lige tage ud, fordi de vil risikere at falde sammen, hvis det er jo alle mulige andre kager.